Yes, men en eller anden dag køber jeg så nogle motor, selvom jeg ikke skal bruge dem til noget, bare for at have det. Jeg giver noget vand. Jeg skal også lige med den sjæl færdig nu. Så vi kan færdig for tager. Mange tager 100 timer at kigge. Fordi der er så mange forskellige ting, og så skal jeg ikke huske. Når jeg går i år, kan jeg ikke huske, hvad man har kigget på. Jeg kan ikke huske tal efter mange måneder. Så jeg ved jo ikke, hvilken med en del, der er gode eller ikke. Jeg må søge på YouTube. Jeg må søge på drone flight controller eller andet. Man kan prøve at søge på den. Så tilbage. Men altså, man kan købe de der DJI Mini 4 Pro, der rækker videosignal altså 20 km. Du kan altså stå inde på rundtårn. Du kan stå inde i rundtårn med sådan en drone i hånden, kig ind i, så vil jeg kunne sidde og kigge, se dig herude. Nok ikke fra min lejlighed, som var oppe på snoren eller en høj sted. Der ligger sådan en kollega der med sådan en tag, man går op på, hvor jeg bor. Så stod der, jamen så jeg kunne få en helt tydelig video. Nå, hvor du er. Der er nogle videoer, der er færdige. Og 20 km bag, det er langt. Det er her helt til Amager og så.
kilometer. Så Christianshavn. Christianshavn også Amager. Så der er under 20 kilometer herfra til Rådhuspladsen. Rådhuspladsen. Når der er noget, der hedder Kastrup Havn ude på Amager. Man kan søge på YouTube. Så den der er sikkert en god motor, der er også usolgt. Se, den er kraftig. Den der 1300 kW. Jeg tror også, den er en god motor også. Se, den ser smart ud. Se, der er mange, der godt vil have den her, fordi den er flot. Man kan bruge sådan en drone, der er lidt... lidt farve på. Den er 1700 kW, det er også en kraftig. Så der står også, hvor meget den kan trække. Den med 4-6S 24 volts med 5 med 6 inch propeller, 24 volt 6 ekstra med 100%, der trækker den 1,8 kilo. Kan trække, du måske den forkerte inden jeg kigger. Nej, det er den der 1700 kW, det er rigtig nok. Og det er så 1800. Den trækker så mere. Den trækker 1,9 kilo næsten. Nej, det er powerpull. 1,9 kilo. Med 6. Den anden, der er kraftigere, den trækker så 100 gram mindre. Altså lige motor den på 30, den trækker, altså trykker 1,8 kilo. Det er næsten et sådan 2 liters cola der. I teorien kan sådan en motor løfte sådan 2 liters cola næsten. Så den er også usolgt, fordi det er en pæn motor, så er det de her. Den er, så også, den er endnu kraftigere, 1300 kW. En 10 motor, man går godt ud for, det er en original. En originale T-motor. Nej. Ikke copyright. Det tror jeg, det er T-motors. Jamen, jeg tror, det er deres website her. Ej, stop nu. Se, hvor så FPV. Det må vi lige kigge på, hvad det er for noget. Ja, T-motor, det er altså... det er navnet på det firma, der laver. Det er T-Motor Hobby. Det er så en anden en, der har taget navnet. Det der T-Motor Hobby.
Jeg tror nu, det er nu T-Motors. Vil jeg genkende det der? Det er T-Motors. T-Motor Hobby. Så jeg skal lige kigge på det. Hvad det er for noget. Det er Temo, det er noget, de har T-Motor, et firma, der hedder T-Motor, der kigger det sig. Der kan han har idé, der er en hobbybutik, der hedder T-Motor Hobby. Så. Det er en hobbybutik, må jeg lige kigge på, om det kan godt være det meget, må lige klo på det. Se, der er ikke tid til, nu bliver jeg træt og så. Så der er den der T-motor 1300, nu hedder kan jeg huske, 1300. Hvordan der, den kan så, den kan løfte sådan en hel to, bare en motor kan løfte en 2 liters cola. Så det er ikke altid, der er så forskel på. Den hedder V2808, jeg kan bare ikke se noget, der er ikke noget, der hedder 28. 28, den hedder 2808, det hedder den, og det er så i 1300 kW. Det hedder den. Den var 61 gram, 1500 watt. 1500, det er ligesom en støvsuger. Det yder faktisk dem, der er mindre kraftige, yder 1800 watt, så det er sådan svært. Okay, det, der står også, det er 1500 kilowatt. Den der 1500, den yder 2,1 kilo. Og 1900 kilowatt. 2, et eller andet kilometer tid, så. Så den lyder meget, men den er 3,2 kilo, kan den trykke. Nej, det er på emblemet forkert, trust, det her. Ej, 2,1 kilo. Så den lyder den der 13-1500 her. 2,1 kilo, den kan løfte sådan en 2 liters cola. Det er så 2,9 kilo, den er sådan 3 kilo, den der 1300. Ja, det er så med 7 tommer propel. Ja, det er så med 8 tommer propel. Kan løfte 3 kilo. 3 kilo. Med sådan en 8 inch propel, 3 kilo, så der kan altså sådan en motor, der kan altså løfte sådan en 2 liters cola. Den koster 200 kroner sådan en. Den er endnu, det er endnu, den er 1100, den er endnu kraftigere. Sådan en der. Altså, hvad laver de tal her, hvor hurtigt, hvor kraftig er den? 1100 kraftigere end 1300, så det her, det er en meget kraftig motor der. Kan løfte 3 kilo måske. Du er på hvilken propel man er på. 7 inch propeller.